hvad så derude i stuerne? Det er det Vitis her, og velkommen til en episode af Random FIFA! Hej med jer! Og det er det første episode, og jeg er ligesom i gang med en kamp i Division 7. Og jeg er i gang med en Division 8. Så ja, og det er det, jeg synes, man bare spille med Division. Nå! Så ja, I kan nok høre Frederiks spille i baggrunden, og så kan I høre min tid, der kører ind over i starten. Så det er også godt. Så Space Camp på, men vi kan simpelthen blive rettet til. Så kom nu. Syvende på elsker. Og mit hold består sådan en syvende på min mål. Så har jeg David Lewis og Thiago Silva, og Marcelo og Dani Alves. Og på midtbanen har jeg James Rodriguez, Iniesta og Cruz. Jeg mener egentlig hverken til at finde og så i angrebet, når jeg sætter op i 2 meter, har jeg Glitze, og i angrebet har jeg Højs og Lewis. Formationen det er 4-3, 1-2. Offside. Yes, nu har jeg tænkt, at jeg skulle lige blive rød, fordi jeg har sådan en trøje. Så var jeg kun bedst til den her gang. Nej. Hvor er offside dernede? 2 offside for mig. Og ja, du ved at tjekke beskrivelsen ud, der ligger linker til en kanal, der hedder Gorilla Gaming, som jeg faktisk ejer, hvor der vil komme jeg har ikke oplevet noget tid nu, men jeg synes, det bliver sjovt, når YouTube igen, fordi det er en lave noget. Jeg laver en super FIFA med Warfare. Så tjek det ud, og yes. Victor Ibarbo. Referee's pointed for a free kick here. Og 300 afspilninger. David Lewis. Så Iniesta. Det der, det er ikke for lov for. kan det? Nice. Nej! Opportunity to cross it now. Jeg er ligeglad med det nu. The cross coming in. Nej! Great header, great Det er Lars. Det er over nicerne. Næsten engang noget til at sige. Kom til Ramos. Ja, kom nu, spiller lidt bold. Angelo Ogbonna. Jeg spiller bold. Menez. Trying to bring him in, but he's only put the ball into touch. Bit of bread and butter stuff for the goalkeeper. It was a decent header. Jeg har selvfølgelig også for Keeper's en pulled that one out of the Ja, bag. han er fuldt dobbelt. Now they've got a corner on the attack again. The team that's leading by 1 goal. Jorginho Så at the top of the bar. Silva. Still in play here. mange chancer, han har fået. Højs. He's beat his man. Højs, kom nu. Højs. Nej, jeg får det stopper. Marco Reus. Nej. Throw in Jeg here. kan lige lade bolden her også. Og lige lidt boldt. Iniesta. Jeg tror, så tror jeg. Nej. Robert Lewandowski. Det er sket. What a goal! What? Yes, a goal! And then level. Marco Reus is definitely offside. Jeg siger. Well, we're back at the Det vil sige Frost! again and 1-1. Solid save from an Og ambitious det er ikke, at vi effort. har lagt mærke til det, men vi har fået repareret på menuen, så det er ikke sådan nogle gange bare lige pludselig stopper op midt i det hele. At med at overhovedet komme noget nyt på målen. Suggested midfield, but Så det er Free lige kick nice. given by the ref. Giro Immobile. Så, yes. Så skal vi bare i ordne med facecam, og så kører det hele bare for at kunne Mario smage. Götze. Showing it's a physical game and it's a fair Så one. jeg skal bare lige That's lære a mig great lidt af chance. sådan en They got the ball back through a very good interception. Åh. Victor Ibarbo. Og ja, hvad hedder det, vi optager ikke facecam over OBS, fordi så kan vi Jeremy bruge Menez. noget godt ikke træk.
Den ser ikke helt op til meget skidt. Man kan tage igen. Hold pause. Det var sindssygt. Han skal lige se det. Det var, prøv at se. Det var bare BOOM! Det skyder sådan ret langt ud i den første. Det er mange sejre. Han er mega sindssygt til de der langspil. Han lavede 2 bomber, der var en sidder lige perle. Det er mega langt ud. Nu prøver han det samme. Jeg får den Reus. Ja, kom der. Reus. Okay, han pløkker. Men det kan ikke bruge OBS til at optage en facecam. Men jeg har snart min non-finished hvor jeg kan have dem til at komme til at huske mig station her. Og så kan vi måske det sammen. David Lewis, what a hosted! Nej, jeg vil have så en der så kan trække. Sensational strike there for the goal. Well, the attention to detail from the coach on these kind of set pieces is faultless. He'll be delighted with that. Try and get the ball back now. Varela. Here's a chance to attack. Så Ramos det første mål. De gik ikke ind der. Nej, han er sweater. Sygt, hvor han er mega god. Ramos Felix, og til Reus. He's into the challenge. Vis hvad du er. 200k. Og så der, udfra, Reus. Nej, der er du ikke. Ja, Ramos. With this goal advantage, they've now got a corner. Solid work from the goalkeeper. He chose to punch. Mehmet Yildiraz, who's having a good look at it. He's seen somebody in his Kom så, pocket Reus. really liked. Okay, jeg bliver happy. Jeg får. Gonna cross it. What a frispark! Prøv at se, jeg kom til at fyre den anden. Prøv at se. Okay. Og Frederik kan lave et frispark fra 37 meter, og så sidder han oppe i hjørnet, mand. Okay, hvor sindssygt. Er det ikke den første frispark, som nogensinde? Ej, jeg har lavet den Snyder før. Det var ikke snakket. Okay, hvor vildt, mand. Jeg troede, den ville ryge sådan 40 meter over målet. Eller, ja, 40 meter over målet. Og så sidder den bare lige i perlen. Jeg mener ikke Reus, han er ikke sådan overdrevet meget skidt. Så... Nej, Palacio er den bedste mand, What, man, hvor var det sindssygt. Okay, jeg fik også sådan et achievement. Okay, så ja, fisken. frispark specialist. Well, I've really enjoyed this first half. It may not be the Du. Og så Ramos. Ramos. football you've ever seen. Ramos. To see these two try Smukt. Smukt. one of the great first halves that we've seen recently. Så scorede Ramos i If it goes første on mål. like this, it'll be one of the great games. Okay. Unger, kan have unger. 3-0. Prøv at se, Boom! Counter-attacking like this, it's Nej. Lewandowski. That's a brilliant Kom, call. så flot er vi ikke, dommer. The assistant for the offside. Yeah, you do have to take a chance. Men næsten lige langt, ja. Jeg skal også være det var sådan, jeg synes. Football can be a game of two halves. It's an old Vi cliche. går i gang med Control of the play here. His teammates just borrow the ball for a few moments and then give it back to the main man. 45 minutes to go. Kom, Ramos på. Så brygger han. Well, they're trying hard to get in front here. Chicken, Pretty sketchy Jeg match. ved det ikke. Well done there. chicken, jeg tror chicken ikke har det. Marco Reus. Chris, man. Jeg så bare ikke om ham der. Come on. And he's given a free kick. Det kan godt være, at de troede, det var frispark, fordi der var en dommer, der førte, men He's det var got bare the for ball hans. well. Quite What, så clearly a frispark free til kick. det? Victor Ibarbo. Nemt. Well, he did Reus, to try it, please, really. lad mig This gå ud. Kovacic is okay. Til. It's a good play. It's in the clear. Riskspillerne. Go to the goalkeeper here. Den barsede. Nu var han rage-quittet, så selvfølgelig var jeg spillet over den her. Jo, den rage-quittet. Sådan, man.
Ammerslev-kampen spiller. Man ikke kan røge sit kampen spiller, men det er sindssygt for en sparken. Like a bounce. Der kommer. Taking Kom. it well under pressure. Altså. Det. Jamen, nej. Kom. That is 3-0, mand. an interception. Min ved. Altså, uff. Hvad er det der? Skudfinde. Bum. Godt, så kom. Good position Nej, for the jeg cross. står lige nu, mand. He has to clear it. Okay. Come on. Er du sindssyg, mand? Det var altså ærgerligt, I så det. This could be it. Det var godt. Jeg skal gå ind på highlights, hvis vi skulle gå igennem. And back it goes. Nå, Så kunne det være Jeremy helt. okay, Mendes. hans hold hedder Sweet. Tevez, Lukaku. Tim Howard, Vidal. En anden mega grim synes. Siri, du misper dig med. Still a chance after the save. Konge. It's going to be a corner. Jeg er bare Det minder sådan- lidt om mit gamle hold, faktisk. Ja. Tevez og Nej, Vidal og Siri. jeg er ikke fokuseret nok. He's gone for goal. Det skal Siri gå. Nu er det bedre. Really Det er strange nu, that der er he's mega made a sindssygt. fine diving save. That's a corner. Du har på linefælder som mig. Welcome to EA Sports live coverage of FIFA Ultimate Team Season. Igen. Nej, han er gået i gang, shit. Not a decisive save. Og der er der skal til Reis. Kom nu. Reis. Reis, kom nu. If that last game got anything to go by, they've shown themselves Here's really a in a chance to attack. Kom nu. to win. You confident too, I'm sure the manager wouldn't have had too much to It's say with between Diego. these two matches. Full of Diego positives this Palacio side. here. Ja, han er sindssygt takket, Blaschkowski. Varela. Match Nej. under control. Got to be. Oh, a good goal. Sweaty! Nå! Og der var faktisk ikke den danske dreng, som jeg har fået til at lave en intro til os. Som vi måske snart intro på. Your strike Good, position. clean Yeah. tackle. He's pretty quick. He can afford to give the defender another yard. Varela. Jeg Towards har Royce. nok ved at tjekke ud med beskrivelsen. They've got the ball. Yeah. Middle of the pitch here. Han prøver at finde med målen, og så... That ball is Iniesta. Nowhere. Og I sådan over den, mand! Boom! Jeg er godt på Reis. Jeg elsker Reus, mand. Han er så sindssyg. Ibala. Well, the player's done really well to reach that and not give away a Prøv at free se. kick. Det værd så resten af sådan bare... And in goes 100%, the cross. mand. That cross Men Reus er ikke brug for by the hold. defender. Reus. Played into the middle. Altså, jeg har Reus, og så alle de andre biler koster maks 2 på. Det er Adrian Ramos, altså ikke Sergio Ramos, men ham Marco der Reus. Sweat Ramos. Excellent positioning, and the interception is made. Og så har han Kagawa og Mkhitaryan. Nå! Og Immobile og... Lindelof. Kakaoen. Og han var sådan. Nej. Og så har han Sokratis og Subotic og Vasilkowski og Schmeichel og... Klokken Good play from the 4-2. goals department. 4-2. Nej, det ved jeg ikke. Det er sådan lidt. Comes in with Til a Ramos. tackle. Reus. Og så til Ramos. Nej, eller til Benitez. Til Ramos. Victor Til Ibala. Ramos! Hvad fanden laver han? Er det som om han gerne vil tage den her kamp? Siri, vil jeg ansvar dig? Det er løs, tak. Kom, videre. Kroos. Nå, kan. Ja, Rodriguez. Frem til. Gødse. Nej. Kom. Marcelo. Rodrigo Palacio here. Rodriguez. Brilliant technique in the tackle. Marco Reus. Ud og side, Reis. Og så længere ud. Du er dejligt, så hurtigt. Just. He Kom might nu, go ind right. med. Jo! Here's the chance. Vi elsker dig. Højs! Brilliant goal. Well taken. Højs, han scorer. Hvad? Højs, han scorer. Reus har lige været scoret for mig. Really, this is the sort of game you Well, don't want to it was see just finish some because we've had Immobile, so much gamle attacking legend, play. kom så. In And that numbers. has been Oh, borne fuck out with me. a number of goals. Iniesta. On the attack again, the team that's leading by 1 goal. Hallo. Back to him again. Put into the Tim Howard. Oh, he goes the cross. Out. Got a one possession back with that tackle. Nok Tevez, mand. Nej, jeg kan ikke få det Reis, mig. jeg elsker dig. Kom nu, Reis.
Og viser dig, Michael. Du vil også skyde. Bum! Twice! Åh! Nå! Jeg har haft simpelthen mange chancer med den. 85 minutes played, 5 to go. Hvor er spillet den her skud? Rodrigo Palacio. Jeg mener det. Nej, ikke dig. Ja, har jeg spillet mod. Passing play there. Luftdækning! Chance here. Well, that goalkeeper is doing his Oj, best to det kan get them back into this match. Når vi skal bare have et mål. Det er altså ærgerligt, I ikke kan se en skærm. Det var virkelig dårligt for sig, mand. Der var også på et tidspunkt, så kan det være, at det kommer til at finde fredskærm, og så skulle jeg kigge over der også ud. Det spiller også en fede kamp, og en rigtig god måde, der får fået mange chancer. That looked painful. Jeg markerer pludselig 41 minutter. Jeg bliver ikke bestilt 7, og så får jeg bare mega mange ud. Og så min er mit svært. Min S er det. Min er 25. Det er det samme. Boys! Nu syg! Nej! Så er stolpe! Og så Så der var Reus lige stolpe, mand. Han er vældig. kom nu lige op. Skal lige score i 90, please. Giv mig den tid. It is a miss, but he did Come on, everything Lewandowski, right. It was a please. good strike on goal. He hit Boys, the come on. target. Just couldn't Please, convert. boys. Right, please. Trying to equalise right into the Fucking closing Lord, moments push here with me. this attack. Til Reus. Boom! And it's come to an end now as the referee blows the Yes, whistle sir. for the last time. 3-4. Jeg mener, den har jeg vundet 2 træk. We've given you the scoreline. The bottom line, it's a defeat. It is, and that dressing room will be a sad old place at the moment, a quiet one, I think, as it sinks in. And they'll just be looking ahead now, or they will be, to the next match and hope for better things. Okay. Der! So it's full time. With the final score, Jo! I leave you as a full Boom! Reus igen, mand. until next time. Sådan. Men tak fordi I så med, og vi starter lige om lidt igen med at filme til Rainbow FIFA 2, så kan I få det videre senere, når vi skal lave en score, ikke? Vi har sådan 2-0, så ja. Og vi ses. Hej.